Og det er jo sådan lidt saudi-stil, ikke? Med stenene, og vi er nede i en gryde, og der er jo ikke, noget, der er ikke rigtig noget luft, og så videre. Den udfordrer stadigvæk, min brækket ribben er helet, og blod i maven, og det kører. Men min lænd, det er, udfordrer mig stadigvæk sindssygt. Og det skal vi lige have vurderet. Derfor er vi også talstærkt mødt op i dag. Der er jo Arman, som er teamchef, og Arman, som er teamdriver, og vi har Carla med også til at hjælpe os, så der er fuld mandsopdækning.